Hej, det er Oskar Ludvig og Nana, og vi vil gerne fortælle om Socialdemokratiet. Det er Ludvig, der snakker, og jeg vil gerne fortælle lidt om partiets historie. Og partiet kan spores tilbage til 1871, hvor den internationale arbejderforening for Danmark blev grundlagt, og den blev så efterfølgende navngivet Socialdemokratiet. Og partiet blev stiftet af tre overordnede grundlæggere, som var Harald Brix og Paul Gelef og Louis Pio. Og det blev lavet som et parti for arbejderne, som skulle kæmpe for deres rettigheder i en tid, hvor der var rigtig stor forskel på arbejdere og arbejdsgivere. Og Louis Pio, som var en af de tre stiftere af den internationale arbejderforening, var også formand fra 1871 til 72 og 75 til 77. Og partiet blev første gang præsenteret i Folketinget i 1884. Og så har vi også Thorvald Stauning, som var formand fra 1910 til 39 og statsminister fra 1924 til 26 og 1929 til 42. Og han var en rigtig vigtig personlighed for partiets historie. Og han kæmpede rigtig meget for den nye grundlov, som så også og han endte også med at være en stor del af grunden til, at den blev indført i 1915. Og det var altså den grundlov, som der gav kvinder stemmeret blandt andet. Og så har vi Helle Thorning, eller Helle Thorning-Schmidt, som overtog fra Mogens Lykketoft i 2005 og blev formand samme år. Og hun var også den første kvindelige statsminister i Danmark, og det blev hun i 2011. Og så har vi Mette Frederiksen, som vi har siden lige nu, og som også er statsminister, og det blev hun i 2019. Og hun er altså socialdemokrat. Det er Nana, der snakker, og jeg vil gerne fortælle om partiet i dag. I dag er Socialdemokratiet Folketingets største parti, og det er en del af regeringen. Partiet har 48 mandater, og ved folketingsvalget den 5. juni 2019 opnåede partiet med støttepartier 90 mandater og dannede en socialdemokratisk mindretalsregering. Mette Frederiksen, som er Danmarks statsminister, er formanden for Socialdemokratiet. Partiet blev for første gang repræsenteret i Folketinget i 1884, og Socialdemokratiets parlamentariske grundlag består af Socialistisk Folkeparti, Radikale Venstre og Enhedslisten. Hej, det er Ludvig, der snakker, og jeg vil gerne fortælle lidt om partiets ideologi, som er socialdemokratisme, og det tager afstand fra socialisme, som det er en forgrening af på flere punkter. De går blandt andet ind for, at store virksomheder skal kunne være privatejet i forhold til socialisme, hvor nogen vil mene, det skal være statsejet. Samtidig vil man også kunne sige, at der er en stor forskel på, hvordan forandringer skal ske i et samfund, hvor nogle socialister vil sige, at det skal ske gennem kamp, så længe det er for den rette sag. Og i socialdemokratisme vil man sige, at al forandring skal ske gennem demokratiske valg eller afstemning. Og gennem tiden vil man godt kunne sige, at partiet har ændret sig fordelingspolitisk. De mener stadig, at staten skal være hovedrollen i et samfund, og alle skal have de samme muligheder. Men man kan se, at de er rykket en smule mere mod, højere fordelingspolitik. Men grunden til, at man kan se det, det er også fordi, at der er kommet flere mere venstreorienterede partier gennem tiden. Og så har vi valgt et citat, der siger, at i mere end 140 år har vores grundlæggende værdier været frihed, lighed og solidaritet. Og man kan sige, at frihed for en socialdemokrat er at have muligheder via samfundet, hvor en liberalist vil sige, det er de individuelle muligheder, man er født med. Og de har også det citat, der siger, at man er sin egen lykkesmed, som ligesom fortæller lidt om det mere individuelt, hvor socialdemokrat det er lidt at rejse sig sammen. Og det siger de også igennem solidaritet og lighed, det her med, at vi er en organisme, ligesom et samfund, der arbejder sammen og virker Hej. Sammen. Det lyder vi, der snakker, og jeg vil gerne fortælle lidt om det her fordeling og værdipolitik, og den her graf, og hvordan vi vælger at placere socialdemokratisme som grundlæggende ideologi. Og vi har valgt at placere dem oppe venstre, og det er ligesom ud fra de holdninger, vi har læst om, og så ud fra de her to citater, vi har valgt. Og så fordi vi ved, at de blev skabt som et arbejderparti, men mener stadig, at staten skal have den største rolle i et samfund. Og det ene citat, det er, at vi vil gerne hjælpe mennesker, der er på flugt. Det er en medmenneskelig pligt. Og det synes vi ligesom fortæller lidt om deres solidaritet, og at de ligesom mener, at alle mennesker skal være lige. Og derfor har vi valgt at placere dem så højt op i den her graf. Og så det andet citat, det er, vi har bedt de bredeste skuldre bære de tungeste byrder, og det fortæller lidt om deres fordelingspolitik, og at de ligesom, her fortæller de, at vi ligesom alle sammen skal hjælpe hinanden. Hej, jeg vil gerne fortælle om Socialdemokratiets værdipolitik og en aktuel sag, hvor Socialdemokratiet har været involveret. Jeg starter med værdipolitik. Socialdemokratiet bliver i Altingets nye politiske kompas placeret i det sydvestlige hjørne, det vil sige, at de er til venstre, når det kommer til fordelingspolitik, og til venstre, når det kommer til værdipolitik. De ligger dog meget tættere på midten, end mange af de andre venstreorienterede partier, som f.eks. SF eller Enhedslisten.
Man kan også se på deres holdninger til udlændinge og indvandrere, at de ligger meget tættere på højrefløjen end mange af de andre partier, de arbejder sammen med. Det kan være svært at forklare årsagen til dette, men nogle forskere mener, at Socialdemokratiet prøver at appellere til de vælgere, som Dansk Folkeparti har, der generelt vil have en strammere udlændingepolitik. Det vil de gøre, mens de samtidig holder fast i deres kernevælgere. Dansk Folkeparti har nemlig de seneste par år fået stor indflydelse på dansk politik, og i 2015 var de det næststørste parti i Folketinget. Man kan se hernede i venstre hjørne, at de fik 21,1% af stemmerne i 2015. En undersøgelse fra DR viser, at ca. 10% af DF's vælgere fra 2015 i dag ville stemme socialdemokratisk. Det kan være med til at forklare, hvorfor Socialdemokratiet har rykket sig længere til højre værdipolitisk. Det er Nanna, der snakker, og jeg skal fortælle om partiets mærkesager og standpunkt i aktuel politik. For Socialdemokratiet handler politik om værdier og viljen til at skabe forandringer. Nogle af Socialdemokratiets største mærkesager er velfærdspolitik, sundhedspolitik, klima- og miljøpolitik og udlændingepolitik. Inden for velfærdspolitik er Socialdemokratiets mål at styrke vores fælles velfærd og mere tid til ældre, børn og borgere. Velfærd er frihed. Frihed til at uddanne sig. Frihed til at vælge arbejde. Frihed til at gøre det, vi vil. Velfærd er ved at tage os til hinanden, hvis vi får brug for hjælp. Velfærd er rammerne om vores hverdag og liv i Danmark. De mindste børn bliver passet i vuggestuer og børnehaver, og de større går i skole. Unge kan tage sig en uddannelse, og de ældre får en værdig alderdom. Hvis du bliver syg eller mister dit arbejde, får du hjælp med at komme på fod igen. Det er velfærd. Socialdemokratiet ønsker et sundhedsvæsen, der sætter mennesket før systemet, og hvor der er tid til omsorg. Det vil de blandt andet gøre ved følgende. Flere kræftpatienter skal have behandling til tiden, og levetiden skal op. Nærhospitaler tættere på borgerne. Hurtig hjælp ved akut sygdom i hele Danmark. Et sundhedsvæsen for alle. Partiet ønsker også en bæredygtig fremhed og være en grøn stormagt ved at gå forrest i kampen om et bedre klima. Socialdemokraterne ønsker blandt andet en fremtid baseret på udelukkende ren energi. Det vil de gøre ved blandt andet at få 500.000 grønne biler og 5 havvindmølleparker inden 2030, og vi skal være det land, der finder svaret på, hvordan vi bedre kan lære energien. Det er en svær udfordring at forbedre udlændingepolitikken, men Socialdemokraterne vil søge en udlændingepolitik, der samler Danmark og skaber mindre ulighed. Det næste, jeg gerne vil snakke om, det er en aktuel sag, hvor Socialdemokratiet har været involveret. Vi har valgt sagen om tidlig tilbagetrækning, som var et af de emner, Socialdemokratiet tog op i deres valgkampagne i 2019. Vi vil gerne analysere, hvorfor Socialdemokratiet valgte at gøre tidlig tilbagetrækning til sådan en stor del af deres valgkampagne, og til det bruger vi Molins model. Det første, man kan snakke om, det er ideologi. Fordi den socialdemokratiske ideologi og deres grundidéer, det handler jo om at gøre noget for arbejderne. Og i dag vil det jo være den almindelige lønmodtager. Og det her, det er et tiltag, som helt klart gør noget for lige præcis den gruppe. Det understøtter klart deres ideologiske grundlag. Bagefter er der interesser. Kernevælgerne for Socialdemokratiet, det er dem, der bliver appelleret til her i de her kampagner. Men Socialdemokratiet prøver dog samtidig også at få nogle venstreorienterede vælgere, der er i tvivl om, hvad de skal stemme, til at tro, at Socialdemokratiet er længere til venstre fordelingspolitisk, end de egentlig er. Bagefter er der strategi, og i opinionsfaktoren er det især vigtigt at snakke om kontinuitet. Fordi Socialdemokratiet, de er kendt for at være et parti, der kæmper for arbejderne, og det skulle de gerne blive ved med at være kendt for. Sådan så deres vælgere tænker, at de stadig, at Socialdemokratiet stadig kæmper for dem. Bagefter er der den parlamentariske faktor. Og her har jeg et citat fra deres hjemmeside. Vi samarbejder gerne med DF, så vi kan forhindre højere pensionsalder. Her kan man jo se, at de gerne vil arbejde sammen med Dansk Folkeparti. Men det her tiltag om tidlig tilbagetrækning bliver der også støttet op om på venstrefløjen. Samtidig med, at Socialdemokratiet tager afstand til den tidligere regering, som jo vil hæve pensionsalderen. Her på siden kan vi se meningerne for de vælgere, der har stemmer på de forskellige partier i forhold til tidlig tilbagetrækning. Vi kan se, at Enhedslisten, SF, også Dansk Folkeparti og Nye Borgerlige faktisk har vælgere, der vil støtte op om sådan et tiltag.